Og håb, ja. Sæt til at købe vand. Jeg har brugt vand 100 gange. Umuligt, kom her. Det er det for mange mennesker. Kom. Hvordan kommer vi ud? Vi skal bare væk. Synet på systemet, det er fuldstændig andet for mig. Jeg er jo som sagt opvokset med og kender meget til det demokratiske samfund og sådan noget, og kender og har fulgt altid med i politik. Det der billede med alt der bare er perfekt og tingene hænger sammen i Danmark og der er demokrati, der er frihed og lige rettigheder til alle, det passer bare ikke. For der gælder ikke de samme rettigheder og regler for ham, som der gælder for alle mulige andre borgere i landet.